alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal mig og min søster lave en slikchallenge. Det går ud på, at man skal lukke øjnene, få et stykke slik i munden, mens man har lukket øjnene, og så gæt hvad det er. Så lad os bare komme i gang. Jeg starter. Den her. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jo, en karamel. En brun karamel. 1-0 til mig. Så der er Julie. Husk, da jeg har lukket øjnene, når du tager stikket. Lyserød med en tøj. Okay. Nej, det skulle have været en gul. Så nu står 1-0 til mig. For mig. Tyk, den er hård. Sådan her. Citrontyggegummi. Ja, 200 til mig. Okay. Luk øjnene, luk øjnene. Kom nu, tyk. Jeg tror, det er en... Kom nu. Er det sådan en trekantet... Nej. Vingummi? Nej. 200 til mig. Forkert. For mig. Jeg er sådan der. Ej, hvad? Citrontyggegummi. Rigtigt. Ej. Ej, jeg skal lige kigge om, hvor jeg kan gøre noget igen. Jeg ved det her. Skal du nok tykke sådan her? Kom nu. Ja. Trækker en vingummi. Ja. Det vil godt være. Lyserød svamp. Rød svamp. Ja, du åbner øjnene. Nej, det er bare godt. Afsløret. Nej, Julie. Nej. Lyserød svamp. Den skal ud igen. Nej, du skal spise den helt. Kom med klar. Ja. Lyserød mælk. Okay, nu. Og giver den bare i hånden. Luk øjnene. Tyggegummi. Hvilket det? Bubblegum. Jeg vil finde farven. Lyserød. Ja, så. Nå, men tak alle sammen, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Hej!